God aften og velkommen til Historik på DK4. Mit navn er Esther Elina Ellebæk, og i aften skal vi pakke os ind i pakningernes spændende verden. Men husk, alt det er en hemmelighed, så må love at holde tæt med det. Pakninger bruges utrolig mange steder, både i industrien og i privatboligen, til at løse mange forskellige problemer. De bruges til at tætne og isolere mod vejr og vind, men de bruges også som vibrationsdæmpere. Der findes et utal af forskellige pakningsmaterialer, men vi vil i dette program kun beskæftige os med et par af dem. Hvis I vil høre mere, kan I købe DVD'en Historik på DK4 Special Edition, som fås på alle førende tankstationer. Vi starter i dag nordpå, hvor Ulrik Terkelsen står klar med en spændende person, som vil fortælle lidt om teknikken med silikone. Over til dig, Ulrik. Jo tak Esther, og jeg er så taget til Grønland, hvor jeg vil snakke med Krisak Masutsiak, som har nogle katastrofale problemer med skiakken. Vil du fortælle lidt om de problemer? Ja, det vil jeg altså gerne. Det er en sørgelig historie. Jeg er jo blevet historiejæger, og det er jo ligesom min opgave at fange fisk og sæler til hele byens befolkning, blandt andet af krigerne. Og min kajak, den er ligesom blevet uset. Så jeg ved slet ikke, hvad jeg sådan skal gøre. Jamen vil du ikke prøve noget af det her silikone så? Jo, tak, det vil jeg gerne. Ej, det ser spændende ud. Ej, det er sådan en... Det er sådan en fæse. Ja, bare det er fint her. Det ser godt ud. Ej, den føles tæt. Jeg bliver simpelthen nødt til at sige tak. Det lyder godt. Hov, kan du slukke det igen? Nej. Tilbage i studiet! Uhattada, det gik da vist grueligt galt. Så kan det være, at den lille grønlænder ikke får fanget så mange fisk alligevel. Vi vil nu kigge nærmere på, hvordan pakninger let kan bruges til at dæmpe forskellige vibrationer. Man bruger blandt andet vibrationsdækkende pakninger i bygge- og anlægsindustrien for at give konstruktionen en fleksibilitet til at optage de vibrationer, der måtte opstå. Vi vil nu stille om til Ulrik Terkelsen, der vil fortælle en dybt traumatisk historie. Jo tak Esther. Og jeg står så her sammen med Rolf i Nørre Nævl. Og Rolf, hvad er det du er blevet udsat for? Jamen jeg må ikke lov, hvad du spørger mig. Men det er fordi, jeg er blevet udsat for mobning om mit arbejde. Hvad mobber de dig med? De kalder mig Røste-Rolf. Okay, hvordan kan det være? Jamen det er fordi, at det er altid med, der kommer til at stå med stavvibrator, når vi vibrerer betonen ud af fabrik. Så jeg kommer til at ryste lidt med tiden. Ja, det kan jeg godt se, det er det, der er problemet, det der. Måske du skulle prøve den her handske her, Sådan her for mig. der er lavet af neopren. Det reducerer vibrationer. Så var det ikke, at den prøve der. Hold da op. Ja. Helt op med ryst. Det er fantastisk. Ej, tusind tak. Det er også lidt. Og der har vi altså endnu et eksempel på, hvor fantastisk sådan en pakningsmateriale er. Og så tilbage til studiet. Puha, det var da noget af en rystende historie. Det var alt for denne gang. Se med i næste uge, når vi ser nærmere på muljordens spændende historie. Tak for i aften.